Halito her lidt billeder fra den 21.5.2013. Over på højre side her, der har vi billederne fra da du startede her. Og nu skal du prøve at se her, nede i bunden hernede, der skubber du køllehovedet temmelig langt væk fra dig selv, som start på dit sving. Helt derude. Og så løfter den fortsat derude, så du kan se, hvor langt den her højre hånd kommer væk fra skaftet her. Eller fra linjen her, din skaftplanslinje. Så det jeg snakket med dig om, som du meget, meget gerne må øve det næste stykke tid, det er den her øvelse herude bagved. Du kan se, at T-systemet ligger inde ved dine fødder, og herhen bagved, der ligger der en kølle, som peger lige ud på dit mål herude, det gule flag. Og lige 90 grader ind her. Bum. Sådan der. Og der skal du placere bolden ud for. Og så vi og fandt ud af, at når du træner, så skal du have følelsen af, at når du sætter køllen i tilbagesving, så skal den dreje lige inden for den kølle, der ligger hernede. Lige indenfor. Fordi nu kan du se, at nu drejer du køllehovedet lige op ad skaftplanslinjen. Så det har flyttet sig 25 cm heroverfra. Når du svinger den op, som du gør derovre, så er der hele tiden noget, du skal redde og rette på. Det næste, der skal ske her, det er, at du sætter køllen i tilbagesving. Ligesom ham, den træner, der havde hjulpet dig over i Thailand, han har snakket med dig om. Og der kan du se her, der bliver din vinkel af din slagflade her, eller dit skaft, den bliver mere parallel med din skaftplanslinje. Hvor her, der sætter du køllen meget, meget, meget stejlt. Sådan der. Du kan også se, at der bliver en helt fuldstændig dramatisk ændring i din slagflades vinkel i det her tidspunkt i dit sving. Så det er over på højre side her, det er, der skal du kompensere, når du tager den op på den måde. Det du skal holde øje med, det er, når du kommer i det område her, så skal midten af dit greb her, det skal sidde lige ude foran dit brystben. Her kan du se, hvordan hænderne her, midten af dit greb her, det sidder faktisk helt forbi kroppen. Så er du en dygtig spiller og har lært dig selv at reroute køllen, så du stadig kan droppe den ned og komme lidt indenfra. Sådan der. Og sådan der. Men altså, hvis du gør det til en vane at lave de der preset sving der i tilbagesvingen her, jamen så skulle det gerne være hen ad vejen, sådan du begynder automatisk at svinge køllen. Så du må godt lave et par af de her sådan Mike Weir øvelser, kunne man kalde dem, inden du slår hver gang. Specielt på banen, eller på træningsbanen, men du må også godt faktisk lige øve det på banen, så det simpelthen bliver din underbevidsthed, der automatisk gør, at du svinger sådan her. Godt, hvis jeg lige tager dig tilbage igen her, så var der også en lille smule på dit setup, som jeg gerne vil have, at du får arbejdet på plads. Prøv at se på den over på venstre side, der står du meget bedre til bolden, end du gør herovre på højre side der. Her var det ligesom om, at du havde ideen af, at køllen han skulle stå fuldstændig fladt på jorden. Det vi snakkede om, det var, at dine hænder de skulle presses en lille smule ned den her vej, fordi der skulle lige være 1-2 enkroner, der kunne gå ind under spidsen af køllen. Nu bliver din afstand herinde bliver fantastisk. I stedet for her, hvor den er temmelig stor. Så det er sådan en god håndspredtes plads herinde fra bunden af skaftet ind til lårene. Du kan se her, hvis vi lige tager Tiger fra 2000 her, ned ad linjen, jamen så er det den her gode håndspredtes plads herinde. Det er cirka samme afstand, du har nu. Og du kan også prøve at se det andet her, som vi snakkede om, det er, jamen han piller køllen med op ad den linje der. Sådan der, får den sat rundt her. Og midten her, det er faktisk lige bag ved brystbenet her for ham. Så altså, det gør ikke engang noget, for man kan sige, golf is a game of opposites. Det gør ikke engang noget, hvis du får den lidt mere derind, og ikke nøjes med at sætte den i brystbenet. Men det er noget af et andet tilbagesving, kan du se. Så masser af de øvelser, gerne både på banen og på rangen. Hvis vi går over fra den anden side, så har vi dig der. Og så har vi dig, skal jeg lige finde den, der. Og det du skal prøve at lægge mærke til på de to billeder her, det er hvordan den hoftekam her sidder en lille smule højere end den her. Det er ikke så mange grader, det egentlig skal være, men du skal lige have den fornemmelse i dit setup. Det ser sindssygt stærkt ud, dit setup over på højre side. Du kan se, hvordan skaftet her også lige er lænet frem af nogle få grader.
i forhold til over på venstre side. Det ser bare stærkt ud, det der. Godt, så vil jeg lige vise dig face on her, fordi vi snakkede om, hvis nu du stod og øvede det her, så var det kun, hvis du havde overskud, at når du svinger tilbage eller svinger fremad her, så kan du prøve at holde den en lille bitte smule længere ind i bolden. Fordi når din handske kommer ind til kanten af buksebenet, så har køllen med at pege lidt nedad. Det gør, at du kan have en tendens til at ramme jorden lidt først, eller sådan halvtynde dem lidt, fordi køllen er lidt på vej opad. Når Tiger kommer ned her i år 2000, den her delivery position, så er han hernede med handsken ned til kanten af buksebenet, så peger køllen en lille smule opad, så den lige kommer et splitsekund senere til måtten. Men altså nummer 1, det er setupet, det er jo det allerførste, der skal ske. Der er der et lille tilt i hoften, og køllen skal hvile lidt på hælen. Derefter skal du øve den der øvelse, vi kiggede på over fra den anden side med din hængsling og dit sæt i tilbagesvinget. Og hvis du så har overskud, så kan du måske lige nå at fornemme det her, når du svinger fremad. Men det bliver du chefen på, fordi det andet er det vigtigste. Godt, det var ordene for den her gang, og der slutter du lige af med et fint slag her bagved, så nu vil jeg sige rigtig god fornøjelse med træningen.